Hej og velkommen til anmeldelser af YouTuber. Og hvad er anmeldelser af YouTuber? Det er simpelthen en serie, som jeg har lavet i mange, mange år. Og og jeg fortsætter den jo selvfølgelig stadigvæk. Hvordan deltager I? Det er simpelt. I skriver bare ned i kommentarfeltet med jeg deltager. Så vil jeg også kigge på jeres YouTube-kanal med, hvad I laver. Og selvfølgelig, jeg giver min ærlighed 100%. Jeg kommer ikke til at være super rar, hvis du laver videoer og sådan noget, kun for at lave videoer. Det, som jeg kigger på som regel, det er lyd, og så kvaliteten i videoerne. Så det er sådan noget med, jamen, er din lyd dårlig, eller er din billedkvalitet god og sådan noget. Og så kigger jeg så på, hvad du går rundt og laver. Så du skriver bare ned under. Er der nogle regler? Ja, det er der. Fordi det, hvis du ikke er aktiv på din YouTube-kanal, hvis din video er over 2 måneder gammel, så kan jeg simpelthen ikke tage mere. Fordi det, så er det, jamen, så er jeres YouTube-kanal død. Så jeg tager kun aktiv YouTube-kanaler. Og hvad for noget video kigger jeg på? Jamen sådan set kigger jeg på alle videoer, om du laver engelske videoer, eller danske videoer, eller norske, eller whatever, så skal jeg nok kigge på det. Men selvfølgelig, jeg er ikke professionel i anmeldelser og sådan noget. Jeg har gjort det i mange, mange år, og jeg synes selv, at jeg kommer op med de rigtige ting, men at jeg, som sagt, så er det bare min mening. Det er ikke rigtigt eller forkert, det er bare, hvad jeg synes om jeres videoer, og så kan man så vælge at tage imod kritikken, eller om man bliver pisse sur og disliker videoen. Det kan jeg så ikke gøre noget ved. Men i hvert fald, anmeldelser af YouTuber er åben, og alle kan deltage igen. Alle dem, som der har deltaget i 2020, kan deltage igen. Og jeg håber jo selvfølgelig på, at folk ikke deltager igen efter en måned, fordi det plejer til at være en halvt eller en helt år, at der skal gå, før jeg tager folk ind igen. Fordi det giver simpelthen ikke noget logik i at tage folk ind efter en måned, fordi så er der ikke sket den helt store udvikling. Jeg plejer at kigge på YouTube-kanaler og sådan noget efter en måned, 2 måneder for mig selv. Hvis det er en YouTube-kanal, som jeg synes, jamen det er en YouTube-kanal, som jeg synes, der er, som der har fat i noget, så vil jeg gerne gå ind og lige tjekke op på det. Så i hvert fald, jeg håber på, at videoen gav en god forklaring på, hvad det hele handler om. Ellers kan I skrive ned i kommentarfeltet med spørgsmål, og så skal jeg nok svare på det. I hvert fald, alle kan deltage, om du laver musik, gaming, vlogs, alt simpelthen. Så skal jeg nok kigge på det. Så I må have en pragtfuld, pragtfuld dag, og jeg glæder mig sindssygt meget til at kigge på jeres YouTube-kanaler og give min mening ud til den. Så ja, glædelig 2021.